klapper lige mig selv ind. Så er vi tilbage igen. Og grunden er jo, at Maja så lancerede de her to pølser. En ostepølse og en grillpølse. Og så har de været så flinke at spørge mig, om jeg har lyst til at lave en anretning med det. Og hvad er mere oplagt at lave en anretning med pølser end hotdog? Så jeg skal faktisk lave en... at de fleste vil nok have svært ved at kende eller genkende det her som en hotdog, fordi der er bare mange grøntsager i. Jeg har bare sådan, det er sommer. Jeg vil da gerne have noget grønt nu. Så jeg laver en version med den her grillpølse sammen med et hotdogbrød. Men i stedet for bare det klassiske tilbehør, så kører vi en gang hummus i, en gang chili, nogle spicy syltede blomkål, lidt grillet asparges og en lille smule sådan nogle fint skårne, hvad hedder det, radiser, der er lagt i isvand, så de bliver helt sprøde. Faktisk bare nogle langtidsgrillede cherrytomater, jeg lige har delt. Lagt dem i noget olivenolie, så det egentlig bare ligger her og giver noget smag. Godt med rosmarin til det. Måske lidt karse på toppen. Men det er egentlig bare fordi, det er sådan lidt en sommerudgave af en hotdog, det her. Hvor du bare har lyst til at få noget grønt og noget lækkert, og du har ikke lyst. Jo, det har jeg også. Du ved, jeg ved, hver gang jeg finder på en eller anden tosset hotdog, så er det altid sådan noget med, at så laver jeg en klassisk omgang, og så laver jeg dem, hvor jeg leger lidt med det. Så man ved, der er en sikker, men jeg synes også, det er sommer nu, der har været hedebølge, og Danmark vinder i fodbold. Det er sgu ikke så tit, der sker. Så jeg tænkte, vi skal have noget power, og det bliver altså med de her grønne hotdogs. Eller grønnere. Lad os gå til det. Og det første, jeg gør, det er, at jeg skærer nogle radiser helt fint ned i noget isvand, så de kan sprøde op. Så vil jeg grille nogle pølser, nogle brød, og den her. Grillpølse. Og så skal der faktisk ikke gøres meget mere end det. Jo, så tror jeg, at jeg finder noget karse. Men så vil jeg også køre det. Og lad os komme til det. Og i bund og grund skal de her spars lige grilles ind til det. Bare de får en lille smule sådan karakter. Pølserne skal have en sådan en 3, 4, 5, 7, 8 minutter på hver side. Afhængig af, hvor meget gang du har i grillen. Og så er vi der ellers. Grillet brød, pølser og spars. Det første, vi lige gør, tager en skarp kniv. Så skal jeg altid sådan lige en lille kile i. Så kan der være mere guf i. Og jeg synes nemlig nogle gange, brødene det brækker en lille smule. Når man ikke gør det, og bare sådan prøver at åbne dem op, så tager vi og lægger en pølse i. Jeg er lidt i tvivl. Så skærer vi lige de her spars, bare en lille smule. Små skiver. Er I klar? Nu går det stærkt. Ski. Den holder også lidt på det hele. Lige en spiseskefuld på hver. Og det var så lidt pinligt. Jeg kan udstille mig selv. Så lægger vi nogle asparges på. Så kan vi lige tage nogle soltørrede tomater. At lave alle de her forskellige konsistenser, det gør også bare, at det bliver en lille smule spændende at spise. Det er også derfor, vi har valgt at tage radiserne. Det giver sådan en lille smule knas. Og jamen, noget frisk og noget grillet, og en lille smule røg for de der spars, der har fået noget. Det kan sgu godt være, at der ikke skal dem her på alligevel, de her spicy blomkål. Det ser jo meget lækkert ud, det går. Sådan. Selvfølgelig skulle de på. Tag dem lige op med en ren ske. Så skal de dele sådan en lille bitte smule. Og de her og de her blomkål, det er jo primært for at give det der lidt syre. Det er ligesom remoulade faktisk også gør. Så, på med dem. Lige et par stykker. Til sidst. Næsten sidst. Lige en smule knas for de her radiser. Jeg elsker hotdogs. Jeg elsker at lege med det. Det er simpelthen det bedste, jeg ved. Så er det helt okay at lege med maden. Man bliver sådan en lille smule begejstret. Og så en lille final touch. Selvfølgelig altid karse. Hvis det skal være lidt moderne, karse. Tror jeg ikke rigtigt, der var nogen, der sagde. Det er bare sådan en lækker lille urt.
så slutte af med en god gang sriracha, fordi jeg synes, den der lækre fermenterede, det gør lige det allersidste til det her.